dag er emnet vand, og vandet, som vi drikker det. Og jeg har allerede krydsforhørt Hans-Jørgen Albrechtsen rigtig meget om vand. Men du er professor fra DTU, og du har arbejdet med vand i rigtig, rigtig mange år. Du er biolog som baggrund, og jeg vil så starte med at spørge dig, hvordan blev du interesseret i vand? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg tror i virkeligheden, jeg vil hellere sige, at jeg altid har været interesseret i miljø og det her med forurening og sådan nogle ting. Og da jeg så var godt i gang med at læse biologi, så begyndte der pludselig at være nogle problemer med, at landbruget jo forurenede vores grundvand med nitrat. Og det var sådan virkelig et gennembrud der i slutningen af 80'erne, at man kan erkende, at der var et problem der. Og det synes jeg var meget spændende, men det var ikke rigtig noget, jeg kunne komme til at arbejde med. Så der var forskellige andre veje rundt. Men så på et eller andet tidspunkt i slutningen af 80'erne der, så begyndte man jo også at erkende, at grundvandet også blev forurenet fra lossepladser. Og der var altså en række store forskningsprojekter, der kom i gang. Og det må jeg sige, det var så der, hvor jeg fik mulighed for at hugge mig på det og kigge på grundvand, som jeg så arbejdede med i mange år. Så begyndte der så i 96 begyndte der at være problemer med pesticider i grundvandet, og på et eller andet tidspunkt begyndte man også at kende, at de der pesticider kommer måske ind på vores vandværker, og det vil så sige, det er sådan set det, jeg arbejder med i dag, det er vores drikkevand og vores vandbehandling. Så det er baggrunden for det. Okay, og det får man til at spørge dig så, jamen kan vi så stole på det vand, vi får? Kan vi tåle at drikke det? Altså, man hører mange historier om forureninger og Roundup, og alle mulige ting og sager i drikkevandet. Man hører også om bakterier nogle gange. Nogle gange så lukker de lige frem for det. Altså, hvor meget kan vi stole på det? Jamen, jeg vil rigtig gerne snakke om alle de udfordringer, der er. Og jeg vil også gerne starte med at virkelig lave sådan en tage spændingen af og så sige, ja, jeg mener godt, vi kan stole på drikkevandet. Altså, så vær jeg helt rolig. Men ikke desto mindre, så er der jo altså mange aspekter, som begynder som igennem de sidste. Og som sagt, det er jo faktisk der fra slutningen af 80'erne, man begynder at sige, jamen, så er det ene problem, så er det andet problem, og som fylder meget i pressen. Og hvor det måske nogle gange kan knive lidt med proportionerne på, hvor farligt er det, man finder her. Men det er jo hele tiden det der med, at man tror, at vi har noget grundvand, som ikke er forurenet, og så viser det sig, så er der lige det ene problem, så er der det andet problem. Men der er jo den forskel, at det grundvand, som er forurenet, det kommer igennem vandbehandling. Og det vand, vi drikker, har været igennem vandbehandling. Så ja, det mener jeg godt, vi kan stole på. Så det er måske slutningen på foredraget, der er der. Men jeg ved ikke, om vi skulle starte med, hvordan sådan noget grundvand bliver dannet. Jo. Fordi det er jo sådan set, når nedbøren rammer jorden, hvad end det så er regn eller sne, jamen så siver det så ned igennem den umættede zone og kommer så ned i de dybere lag. Det kan så både være 2 meter, eller det kan være 30 meter, men der er jorden så vandmættet, og så er vandet dernede i ganske mange år, indtil det kommer hen til den boring, hvor man så hiver det op, hvis man skal lave til drikkevand, eller så løber det ud inden til vandløb, eller til søer, eller til havet, og så kommer tilbage i vandkredsløbet der. Og nu du siger mange år, hvor mange år er det så? Jamen, når vi pumper vand op til drikkevand, så som tommelfingerregel vil sige, det er 50 år gammelt. Det kan så være i stedet mellem 20 og 100 år, ikke? Altså afhængig af, hvor det er henne. Der er også nogle steder, hvor man, hvis man bruger meget dybt ned, at man så kommer ned i noget, som man nærmest kalder arkeologisk vand, altså nogle steder, hvor vandet, altså nedsivende vand, aldrig kommer ned igen, så der dræner man simpelthen noget vand, som ikke bliver fyldt op igen af de magasiner. Og så kan det altså være 100 eller 1000 år gammelt, men det vand, vi indvinder i Danmark, det er altså typisk cirka 50 år gammelt. Og det er selvfølgelig vigtigt at huske i forhold til, at det, altså igen, hvis vi tænker tilbage til, at det regnvand, som rammer jorden i dag, det er så det, vi drikker om 50 år. Eller med andre ord, det vi drikker i dag, det var det, der landede på jorden for 50 år siden. Så når vi tænker på, hvad det er, der har påvirket det vand, det var altså, hvad vi lavede for 50 år siden, eller længere tid tilbage. Man kan så sige, at det vand, når det så siver ned igennem jorden og kommer i kontakt med de der jordlag og geologien i hele taget, så præger det jo meget, hvad det er for nogle stoffer, som der bliver opløst i vandet. Fordi regnvand indeholder jo ikke ret mange mineraler eller salt eller noget som helst andet. Men når det så spiller sammen med geologien, så påvirker det den vandkvalitet, der bliver, og det afhænger sådan meget af, hvordan den lokale geologi er. Og der er det, jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der er
geologisk interesseret, men hvis man kigger på geologien i Danmark, så er det jo sådan, at den vestlige del af Jylland, det er det, man kalder, altså vest fra isstilstandsranden. Det var der, hvor sidste istid stod stille i lang tid, og så smeltede isen, og så vaskede den ud mod Vesterhavet, og det vil sige, at de sedimenter, der er der, de er vasket fuldstændig rent. Det er stort set kun sand, og det er jo også det, man hører, når man dyrker landbrug derovre. De kan vande en hel masse, fordi vandet løber lige igennem. Og det vil sige, at det vand, man pumper op i den vestlige del af Jylland, havde altså meget tyndt. Det er påvirket af, altså det har meget lidt kalk, meget lidt calciumkarbonat. Det er også meget påvirket af, hvad det nu er, hvordan pH er. Så det kan faktisk typisk være rimelig surt. Altså vi kan godt have pH helt ned på 5, eller sådan noget lignende af det vand, som man pumper op. Og så i modsætning, kan man så sige, herovre i det østlige Danmark, der er geologien præget af, at vi har meget kalk. Så det vil sige, at det vand, vi hiver op herfra, fra undergrunden, det har været i kontakt med kalk i de her 50 år, eller måske længere tid. Og det vil sige, at så er det, at det indeholder meget calciumkarbonat og magnesiumkarbonat og en masse andre de ting, som gør, at, og jeg ved ikke, om I alle bor her i København, men I ved jo, at vi har noget meget hårdt vand her i København, som sætter sig på med kalkudlejringer på fliser og på toiletkummen og stopper vaskemaskinens varmelegemer osv. Så det er to meget store forskelle på Øst- og Vestdanmark. Så kan der også være nogle lokale forhold, som har indflydelse på, for eksempel hvis det er nogle moseområder, gamle estuarier, vandet løber igennem, at så er der så en høj koncentration af arsen og nikkel, altså nogle stoffer, som arsen, det er det, som egentlig indgår også i rottegift. Og det kan man godt forestille sig, det er ikke så rart at tænke på, at det er noget, der er i drikkevandet, så det skal selvfølgelig fjernes. Så det er nogle stoffer, som man absolut ikke vil have i vandet. Og det er der så nogle bestemte områder, som er præget meget af. Der er også den situation, at Danmark jo er et kystland. Altså, der er jo ikke nogen steder i Danmark, hvor der er mere end 100 km til kysten. Så det vil sige, at jo tættere man kommer på kysten, så er der jo risiko for, at det her badekar, der ligger nede som grundvand, at det bliver påvirket af havet. Så hvis man pumper alt for meget vand op, så kommer der jo saltvand, der trænger ind. Og det vil sige, at man kan faktisk i de der kystnære områder, der er sådan en kraftig påvirkning fra saltvand ind i grundvandet, som så også er et aspekt. Ikke det er farligt, men det er ikke rart at drikke saltvand. Og det gør altså, at der er nogle af vores øer her, nogle små øer, Sejrø for eksempel, de kan simpelthen ikke pumpe grundvand nok op til at lave vandforsyning ud fra det, så de må simpelthen afsalte det og bruge nogle renseteknologier til det. Der er jo det specielle ved Danmark, at vi kun drikker grundvand. Og det er faktisk det eneste land i hele verden, der er baseret på grundvand alene. Vi pumper også vand op fra jo stort set altid, så vi har meget decentral vandforsyning. Og historisk set, så har vi også rigtig mange vandværker. Og vi har faktisk i størrelseorden 2.500 vandværker. Det er et absurd højt tal, kan man sige. Så jeg også kan forestille, at nogle af dem er faktisk meget små. Og hvis man sammenligner med for eksempel Holland, som jo har 5 eller 8 gange flere indbyggere, end vi har i Danmark, så har de cirka 12 vandværker. Så det er jo en anden grad af professionalisme, som præger dem, fordi de er så meget større. Og det, jeg startede med at sige før, med at grundvandet er det, der er vores udgangspunkt for at lave drikkevandet. Men så kommer det jo igennem en behandling. Og jeg skal også øvrigt sige en anden ting, fordi når det her grundvand, det siver ned og kommer ned i undergrunden, så sker der også et forbrug af den ilt, der er i det vand, der siver ned. Så det bliver typisk iltfattigt, altså anaerobt, som man kalder det. Og det vil sige, så er der pludselig nogle processer, som ligesom løber baglæns. Og det vil sige, så er der altså nogle stoffer, som begynder at optræde som reducerede stoffer, så altså jern og mangan og metan og ammonium og sulfid også for eksempel. Og for nu lige at tage, hvad det er for nogle sulfid, det er det, der smager og lugter af rådne æg, så det vil vi helst ikke have i vores drikkevand. Jern og mangan er jo opløst, når det er på den reducerede form, og det vil sige, at så er det i vandet, og hvis vi lige tænker tilbage inden fra, når vi var på besøg hos bedsteforældrene ude på en gård i Danmark eller på Ødegården oppe i Sverige eller sådan et eller andet, så den her fornemmelse af at drikke vand, som virkelig smager af jern og metal, det er altså fordi, der er netop jern og mangan i vandet. Det er ikke farligt, men det er ikke særlig rart. Og så sker der så ydermere det, at når de stoffer bliver iltet,
så begynder de at fælde ud, fordi jern 2 bliver til jern 3, og jern 3 det er rust, og rust fælder ud, så det vil sige, så får man en rødfarvning af, ja, hvor det nu end fælder ud, og hvis der er nogen, der har vasket hvide skjorter i rødt vand, det er altså ikke godt. Og mangan er endnu værre, fordi det bliver oxideret fra mangan 2 til mangan 4, som også fælder ud, og mangan 4 er sort, så det er endnu værre. Så derfor er det altså vigtigt, at de ting bliver håndteret på et vandværk. Så det vil sige, at det første, der sker i vores vandbehandling på vandværkerne, det er faktisk, at der sker en iltning. Og det er, I kender fra altid, når enten dagspressen eller tv skal vise et eller andet fra et vandværk, så ser man den her iltningstrappe, som grundlæggende er en trappe, hvor der er vand, der risler nedad. Og det, der sker der, det er jo så, at vandet kommer i kontakt med almindelig atmosfærisk luft, og så bliver ilten fra luften opløst i vandet, og kan så bruges i de efterfølgende processer. Der kan også ske det i den proces, at hvis der for eksempel er meget kuldioxid i vandet, og det kan der typisk være netop, hvis vi snakker i de mere vestlige dele, så kan det også dampe af, og det vil sige, at det påvirker sådan set også pH i vandet. Og netop hvis der er sulfid, så vil det også være noget, der kan stribe af. Så der sker faktisk en hel del ting i den der beluftningsproces, som er i virkeligheden en simpel proces. Jeg vil så sige, at der bliver nok et problem om nogle år, fordi at de her iltningstrapper, altså bevares der 2.500 af dem nu, så der er stadig lidt at komme efter, men et moderne vandværk, der vil man bygge det ind i nogle bokse, og man vil lave nogle overflader, som er langt mere effektive til at lave denne udveksling mellem vand og gas, altså luften. Det næste, der så sker i vandbehandlingen, når nu vandet er blevet iltet, det er så, at det kommer over på sandfilteren. Og den fortælling, der er omkring, hvordan vi laver vand i Danmark, det er, at det er en simpel vandbehandling. Og på et eller andet plan er det jo meget simpelt, fordi der er den her beluftning, og så kommer det igennem et sandfilter. Og et sandfilter, det er grundlæggende bare en betonkasse. Det kan også være en reaktor, men så det er lukket inde. Men en betonkasse, hvor der øverst er cirka 4 cm af, det er vasket, men det er grundlæggende bare strandsand. Så er der lidt grovere sand, og så noget grovere og grovere, og så der ligger nogle betonbjerger nede i bunden, og til sammen med det så cirka en halvanden meter. Og så løber vandet ind i toppen, kommer ud ned i bunden, og vupti, så er det drikkevand. Og det ser jo simpelt ud. Og det er jo simpelt, og det er jo også derfor, at det faktisk kan lade sig gøre at lave drikkevand i en god og sikker kvalitet. Ja, selv ude i mit sommerhusområde, hvor der vil være vand til ganske få mennesker, og det er bestemt ikke nogen teknikere, der står for driften af det vandværk, men ikke desto mindre, så kører det jo sådan meget robust. Men hvis vi kigger lidt på, hvad der rent faktisk sker i de her sandfilter, så er det så netop, at der sker alle de her oxidationer. Noget af det kan være kemisk, men der sker faktisk også en masse biologiske processer. Og altså jern og mangan kan oxideres kemisk. Mangan gør det så bedst, hvis der er nogle mikroorganismer involveret, som laver den oxidation. Sulfid kan også oxideres kemisk, men det kan bakterier også hjælpe rigtig godt til. Metan, det er også et glimrende substrat for bakterier, så det er også noget, som de lever af at oxidere. Så er der ammonium, som I jo kender fra lakrids, den der meget salte smag lakrids. Det skal helst oxideres til, i første omgang bliver det typisk oxideret til nitrit, og så videre til nitrat. Og det, den proces er vigtig, fordi ellers, det er den proces, som bruger meget ilt. Så det vil sige, at hvis man ender med at sende ammonium ud i ledningsnettet, uden at man har fået den der proces til at løbe til ende, jamen så fortsætter den langsomt ud igennem ledningsnettet og vil bruge den ilt, der er. Og det vil sige, så risikerer vi altså, at når det kommer frem til vores vandhaner, ja, så er alt ilten opbrugt. Og så er det pludselig igen de der processer, der kan løbe baglæns. Så det der sulfat, som sulfiden var blevet oxideret til, så kan den blive lavet tilbage til sulfid, og så pludselig begynder det at lugte af rådne æg og sådan nogle ting. Så det er ikke godt. Så derfor er det vigtigt, at der er overskud af ilt i det vand hele vejen ud til, og vi får de processer løbet til enden. Den der proces med at omsætte ammonium til nitrit, det er som sagt en biologisk proces. Det er også lidt vigtigt, at den kommer videre fra nitrit til nitrat, fordi nitrit er faktisk kræftfremkaldende, og det er også det, der er årsag til blå børn i gamle dage, og typisk også ude på landet, hvor man netop ikke havde helt styr på det her. Fordi nitritten går ind og reagerer med vores røde blodlegemer i hæmoglobinen og binder dem i en proces, som ikke kan løbe baglæns. Så det vil sige, at hvis der er meget nitrit i vores vand eller vores spejepølse, det er også derfor, man ikke rigtig må bruge nitrit mere til at konservere fødevarene,
så vil det gå ind og kunne blokere de her røde blodlegemer, og det vil sige, at så kan, og det er typisk små børn, som er følsomme over for det, så kan de ikke optage ilt nok fra lungerne og transportere det rundt, og det vil sige, så bliver det sådan set langsomt kvælt, og derfor bliver de bogstaveligt talt blå, inden de så i sidste ende dør, hvis der man ikke gør noget ved det. Så der er både en akut og en langsom effekt af det. Så derfor er det helt afgørende, at nitritten bliver oxideret videre til nitrat. Det er en meget interessant proces, den her faktisk, fordi at det er, som sagt, det er bakterier, der laver, men det er en gruppe bakterier, som tager sig af det første trin, det der med oxidation af ammonium til nitrit, og så er det en anden gruppe bakterier, der tager sig af oxidation fra nitrit til nitrat. Og de er sådan lidt picky og, alle sammen, så de er sådan meget afhængige af, at pH er rigtig, og omstændighederne er rigtige, og der er nok af dem og sådan noget. Så det er typisk, når man laver et nyt vandværk, så er det typisk den proces, som er allervanskeligt at få i gang. Det tager måneder, inden at man ligesom får den proces til at fungere. Vi har så arbejdet lidt med, at man kunne overføre nogle bakterier og gøre et eller andet med det. Men der er faktisk lige netop i de her år, og det er altså inden for de sidste 2-3 år, er det faktisk blevet dokumenteret, at der er en tredje, nej, der er faktisk to grupper mere, der er en anden gruppe bakterier, som nu kan oxidere, eller ikke nu, det har de altid kunnet, men vi har opdaget og dokumenteret, at de kan omsætte ammonium hele vejen til nitrat i en proces. Og det er jo sådan set det, at det er jo meget godt at vide, kan man sige, fordi hvis nu vi har gået og kælet for de her to andre grupper af bakterier, som vi har troet var den, der var de drivende kræfter tidligere, og det viser sig, at det er den her gruppe, som hedder Comamox, der pludselig gør det, så er det jo nogle forkerte knapper, vi har drejet på. Det viser sig også, at der er, og nu bliver det måske lidt meget mikrobiologisk, men altså, det er jo sådan, at der er tre riger i denne verden, der er bakterier, der er eukaryoter, det vil sige organismer med celler og cellekerne, som os og planter og alt muligt andet, og så er der dem, som hedder arkæer, som er de allermest oprindelige organismer, som er nogle små nogen, som på nogle punkter minder om bakterier, men som er mere primitive, men som er helt selvstændigt rige i forhold til de to andre. Og det viser sig faktisk, at de arkæer kan altså også godt oxidere ammonium og tage dem op til nitrat. Det kiggede vi på et tidspunkt her for ikke så længe siden, for nogle år siden, og begyndte simpelthen at ekstrahere alt DNA fra de her filtre, for at se på, hvad er der egentlig for nogen. Og det viser sig typisk, at sådan på et almindeligt vandværk i det her filter, der er der, ja, i første omgang talte vi selvfølgelig, mange bakterier er der på det her filtermateriale. Og det er sådan i størrelsesorden cirka 1 milliard per gram. Så man kan jo sige, at de der vandværksbestyrere, de har altså en hel del medarbejdere, som vi skal tage til regning. Det er et tal, som minder om, hvis man kan ud og tage noget havejord, det er også sådan typisk i den størrelsesorden 1 milliard per gram. Så man kan sige, at vi hiver altså vand igennem det her simple filter, men hvor der er rigtig, rigtig mange bakterier. Det er også sådan, at når vi kigger på DNA'et, så er der et sted mellem 400 og 1000 forskellige arter. Og for nu at være ærlig, vi aner ikke, hvad de laver. Jo, nogle af dem, men der er rigtig mange, vi ikke aner, hvorfor er de overhovedet i de der filtre. Så der er også nogle spændende ting med at få det forstået. Som sagt, så har vi jo set, at den der oxidation af ammonium til nitrat ikke altid er lige nem at få i gang. Og vi har faktisk også set, at der er vandværker, som har kørt i, jeg vil sige, årevis, hvor de godt nok får fjernet noget ammonium, men de kommer aldrig ned til under grænseværdien. Og der har vi faktisk så lidt gået og tænkt, og så siger, at det er faktisk sådan, at for det kunne vi læse i litteraturen, at det enzym, som laver det første trin af den her oxidation fra ammonium til eller at knække den der, det er en ammoniummonooxygenase, at enzymer har typisk sådan et eller andet, typisk en metalkerne. Og det her enzym har faktisk kår som metalkerne. Så vi tænkte, jamen det kunne da være, at vi skulle prøve at give de her filtre lidt kår. Og det viser sig altså, hvis man doserer kår til de her filtre, og det er altså nogle få mikrogram, vi snakker om, så kan man få den proces i gang i løbet af uger. Så det er der altså nogle af de der rådgivende firmaer, som er rigtig glade for, at man lige kan dreje på den knap og så få den proces i gang. Så det er sådan lidt af nogle af de ting omkring behandling af vandet. Der er jo en ting, som også er meget karakteristisk for dansk vandforsyning og dansk vandbehandling, og det er, at vi desinficerer ikke vandet. Og det
beror jo selvfølgelig på, at vandet netop har den alder, det har. At det har været så længe undervejs, til det bliver indvundet, og det løber igennem jorden. Og så det er virkelig jo et kæmpemæssigt filter, fordi det løber typisk altså, flere hundrede meter igennem det her vand, slået igennem det her jord, inden det bliver indvundet. Så det vil sige, at det er ikke sterilt, men der er ikke sygdomsfremkaldende mikroorganismer i vandet, når det kommer til vandværket. Så der sker faktisk ikke nogen fjernelse af mikroorganismer, eller af sygdomsfremkaldende mikroorganismer i vores vandbehandling. Vi desinficerer heller ikke, så vi gør sådan set ikke noget for at fjerne de her mikroorganismer. Og det vil sige, at vi tilsætter heller ikke klor i vandet, når det bliver distribueret ud til forbrugerne. Det gør jo altså, at vi kan drikke vandet, uden at det smager af klor. Og det gør så, at når amerikanerne på besøg, så føler de sig voldsomt utrygge, fordi altså, kan man nu stole på det her vand, der ikke har noget klor. Og på den ene side set, så er det selvfølgelig rigtigt, at hvis der kommer en forurening ind i systemet, så er der ikke nogen barriere til at slå den forurening ned. Så derfor er det helt afgørende, at vores ledningsnet er tætte, at den måde, vi laver installationerne hjemme i husene, at de bruger de rigtige materialer, og de bliver lavet på den rigtige måde. Og det er derfor, at vi sådan set heller ikke må gå og fuske alt for meget med vandinstallationer, men det helst skal være en autoriseret installatør, der gør det. Fordi det er simpelthen, hele vandbanen skal være lukket, og så ikke der kan komme bakterier ind. Når det så er sagt, så er der også en udvikling i gang med, at der er en del vandværker, som synes, vi skal måske lige have en barriere mere, og så sætter de noget UV-belysning på vandet, inden det forlader vandværket, så de i hvert fald kan sige, at der er ikke noget, der forlader, altså noget skidt, der forlader vores vand, eller vores vandværk. Så kan man så sige, at for nogle år siden var jeg i forbindelse med, at jeg faktisk fik en pris, skulle jeg holde et foredrag, og dem, som uddelte prisen, de ville jo virkelig godt give det en god catchy titel, så de sagde, at tale over titlen Vand skaber liv. Og det skulle jeg måske have sagt indledningsvis, men vi ved jo godt, og det ved I jo også, at vand er helt afgørende for liv, altså også afgørende for os. Vi kan leve ikke godt, men jo i ugevis uden at få noget at spise, men det er kun få dage, inden det står rigtig skidt til, hvis vi ikke får noget vand. Men der kom jeg til at sige, jamen det der med liv, altså der skal heller ikke være for meget liv i det her drikkevand, fordi at det skal ikke være sterilt, men det skal helst være sikkert. Og det er faktisk sådan, at det vand, der kommer ud af hanen, hvis jeg går ud og drikker noget herude, jamen der er typisk i størrelsesorden 10.000 bakterier per milliliter. Altså det vil sige, det er jo så en 10 millioner per liter. Og det er sådan, hvad skal man sige, venligt sindede bakterier, men det er bare, man må ikke tro på, at det er sterilt vand, det vi drikker. Og det kan måske virkelig være godt. Det kan være, altså, og det er meget det mad, vi spiser, er jo heller ikke uden bakterier. Men det er meget godt lige at være opmærksom på, at det ikke er sterilt. Nogle af de her systemer, vandbeholdere, højdebeholdere, vandtårne osv., der er jo mange steder der, hvor der er overflader, hvor vandet, når det bliver opvejet, kunne komme i kontakt med noget. Og det gør det, jeg vil ikke sige desværre, men det gør det i hvert fald også en gang imellem. Så det sker, altså, at der dukker, og det havde jeg aldrig hørt om før, om så sige første gang, hvor der var en, der kom og så sagde, at hun ville egentlig gerne, eller det var faktisk et vandværk, der sagde, at de ville gerne lave et projekt, hvor de så på de her bænkebider i vandet. Jeg tænker, det var måske ikke det mest relevante, fordi det måtte da være et særtilfælde, men det viser sig faktisk, at når man begynder at kigge efter, så kan man finde vandbænkebider rigtig mange steder i vores system, og vi ser dem ikke, når de kommer ud af vandet, eller de kommer ikke ud af vandet herhen, fordi der er jo forskellige filtre det sidste døde, men der er altså forskellige organismer, der lever i også det rene vand. Og det kan man så sige, at ja, det er måske okay, fordi at, det er i hvert fald tegn på, at det ikke er farligt på den måde. Og på den anden side, hvad lever de så af? Jamen, de lever jo af, at der er de der bakterier, som vi snakker om, som formodentlig dør, og som jo stadigvæk lever af det organiske stof, der er i vandet. Fordi der er jo, altså nu de der kemiske processer, vi lige snakkede om, det bliver jo drevet af bakterier, og det gør de jo kun, fordi at de vil vokse på dem, så de bliver til flere bakterier. Dem holder vi så forhåbentlig i sandfilterne på vandværket, men selvfølgelig, hvis der sker sådan en vækst ud igennem
ledningsnettet også, jamen, så bliver der også nogle bakterier, som der så er nogen, der kan græsse på som rovdyr, kan man sige. Men der er jo også altså, organisk stof i vandet, som kan blive nedbrudt og blive brugt. Det lyder meget tilforladeligt, men nogle gange går det alligevel galt. Altså, der sker jo faktisk forureninger. Mikrobiologiske forureninger? Ja, det gør der. Og der har jo været, for en halv snes år siden, har der været et par rigtig kedelige tilfælde. Altså, man kan jo sige, at det er jo typisk fejl, der sker. Man kan sige, det er jo, og det behøver man jo altså ikke at have læst raketvidenskab for at tænke på, at det er måske ikke smart at blande behandlet spildevand i drikkevandet. Og det er jo heller ikke noget, der gør med vilje, men det var faktisk det, der skete nede omkring Køge her for en 10 år siden, hvor, og igen, der er jo ikke en rygende pistol, men altså, der var simpelthen en vej, hvor stort set alle familier, der boede der, de var syge. Det var sjovt nok den vej, som lå tættest på, hvor det lokale rensningsanlæg det lå. Og det var faktisk sådan, at den vandmåler, der var på det vandværk i weekenden forinden, havde løbet baglæns. Så der er simpelthen noget, der tyder på, at man har fået pumpet vand ud fra rensningsanlægget ud i drikkevandssystemet. Og det har selvfølgelig ikke været råt spildevand, men det var formodentlig fordi, at man brugte noget af det behandlede spildevand, som jo så var renset, til at skulle opblande nogle af de stoffer, man bruger til at fælde i fældningskemikalier i spildevandsbehandlingen. Men så var det måske nemmere at bruge noget drikkevand, og så har jeg måske fået lavet nogle krydsforbindelser og gjort nogle dumme ting. Et andet tilfælde, der har været, der var også, altså, hvor der også var noget skidt. Nej, undskyld udtrykket, men det var det jo, fordi at det viste sig faktisk, at renvandsbeholderen lå nede under vandværket, og der var et toilet, og altså, det var ikke nogen god kombination. Og det gør jo så, at folk bliver syge. Så det er jo, når der sker sådan nogle fejl, det er rigtig, rigtig dumt. Og så er der jo ikke nogen barriere, når ikke der er klor i vandet. Så det er sådan set problematisk, hvis det sker. Der har også været tilfælde, hvor der har været oversvømmelser af indvindingsboringer, og så er det løbet ned i, og så bliver det kommet ind på vandværket, og så er der sådan set heller ikke nogen barriere til at stoppe det. Så det er helt afgørende, at de der systemer er lukket. Og det er rigtig trist, når folk bliver syge af det, fordi det er typisk noget diarrésygdom, man får. Omvendt må man sige, når man sidder og kigger på de tal, der er med hensyn til udbrud, som kan relateres til drikkevand, så er det altså under 10% af, hvad der kan relateres til mad. Så når vi, altså rigtig mange af de, altså det er jo sådan med salmonella og sådan noget, det er jo så typisk, et sted mellem 10 og 40.000 mennesker, der bliver syge om det her om året. Og det er så typisk netop, fordi man ikke får håndteret kødet ordentligt i køkkenet. Og det er altså, som sagt, så var det størrelseorden 400 mennesker, der bliver syge. Så det er ikke, det skal ikke ske. Men det er et fortal. Det er det virkelig. Men nu nævnte du de her forskelle, der var i landet med de forskellige pH-værdier og meget calcium her og ikke så meget over i Jylland. Hvad har det indvirkning på sundheden og drikkevandskvaliteten? Ja, altså det er et spørgsmål, som kan besvares på flere måder. Fordi, altså, den ene ting er, at det ser ud til, at hvis man laver sådan en undersøgelse og kigger på for eksempel tandsundhed, fordelt over hele landet og kigger på forskellige kommuner, og man kan så måle på, det er så typisk 15-årige børn, hvor mange tilfælde af huller eller angreb af tandfladerne de har, det registrerer man, det har alle tallægerne styr på. Og man så ser på de forskellige kommuner, og man så relaterer det til den vandkvalitet, der er de pågældende steder, så er der en svag tendens til, at jo blødere vandet er, jo højere er forekomsten af huller. Så kan man så sige, at hvis man går ind og kigger her i hovedstadsområdet, og kigger sammenligner for eksempel Farum og Ballerup, tror jeg, så er det Værløse, de ligger lige ved siden af en to kommuner. Der er markant forskel i indkomst, grundlaget af de to kommuner, og vandkvaliteten er stort set den samme. Og der vil jeg sige, der er det altså nok mere indkomstniveauet, som er styrende for, hvordan tandkvaliteten er i de to kommuner. Så der er noget socioøkonomisk, som spiller meget ind over det her. Og man må også sige sådan, at det fald, altså den tandsundhed, den forbedring af tandsundhed, vi har oplevet igennem de sidste 50 år eller mere,
Det er jo ikke fordi vandkvaliteten har ændret sig. Det er jo fordi, at man laver forebyggende indsats, og man er opmærksom på, at man skal børste tænder, man skal bruge fluer osv. Så det er selvfølgelig en parameter. Fluer, apropos tænder, er jo en anden ting. Fordi fluer i små mængder er godt til voksne mennesker. Det er vigtigt for vores emalje på tænderne, at den bliver hård og bliver holdt ved lige. Så det er derfor, at anbefalingen er, at I skal bruge tandpasta med fluer. Og I skal bruge en centimeter per overmund og en centimeter per undermund. Og I skal ikke skylle tænderne, når I har børstet tænder, fordi det skal have lov at virke. Det vidste I godt, ikke? Og så til gengæld så er det faktisk ikke godt for små børn. De må ikke få for meget fluer, så derfor skal man sørge for at bruge altså tandpasta til børn. Til børn. Men Ja, for lavere koncentrationer af fluer. Det er faktisk også sådan, at hvis man når højt op i alderen og i øvrigt har det problem, så kan man få en ekstra fluortandpasta, som er særlig meget fluor til det. Men så det vil sige, at lidt fluor er godt, og for lidt er skidt, men for meget fluor er rigtig skidt, fordi det giver sådan nogle sorte pletter på vores tænder, fordi det gør simpelthen, at emaljen går fuldstændig i stykker. Og det har også betydning for vores knoglesundhed. Så de steder, hvor der er problemer med fluor, det er som regel ikke, fordi der er for lidt fluor i vandet, det er fordi, at fluorkoncentrationen er for høj. Så det er også en parameter, der betyder noget for sundhed rigtigt. En anden parameter, som jeg skal også sige en ting mere, og det er, at magnesium ser også ud til, at hvis der er en vis mængde magnesium i vandet, så ser det ud til, at det kan være med til i sådan nogle store undersøgelser at forebygge eller i hvert fald reducere forekomsten af hjertekarsygdomme. Så derfor vil vi egentlig gerne bevare noget magnesium i vandet. Og så her på det seneste er der kommet nogle undersøgelser af navnlig nitrat. Og nitrat er et stof, som jo bliver brugt som gødning i landbruget. Og jeg siger lige, at ammonium bliver oxideret til nitrat. Og der er en høj grænseværdi for nitrat. Det er 50 mg per liter, så den er meget høj. Så normalt har vi betragtet det som... Ja, altså for meget er selvfølgelig ikke godt, men altså, der er masser af rum til det. Men der er altså så en ny undersøgelse fra Aarhus Universitet, som tyder på, at måske helt ned til størrelseorden 3-4 mg, altså en tiendedel af grænseværdien, at det måske kan forøge risikoen for mave-tarmkræft. Det er så, kan man så sige, det vil måske på landsplan være måske 10 tilfælde eller 15 tilfælde eller sådan noget lignende. Så man kan sige, hvor meget skal man gå ind i det? Men det ser ud til, at der er en effekt. Og det kunne så være, at det måske virkelig noget, man skulle kigge efter på et tidspunkt. Så det er sådan det sundhedsmæssige. Smagsmæssigt betyder de der forskellige sammensætninger også rigtig meget. Altså, så vand smager jo forskelligt, hvor man nu pumper det op. Og det gør jo, at der er jo Danmarksmesterskab i vand. Jeg ved ikke, om I har vandsmagning. Nogle Grand Prix, hvor de forskellige vandværker kan sende deres vand ind, og så smager nogle en sommelier eller andre trænede smager på de forskellige vand, og så udnævner de en til årets bedste vand. Altså, og vi, vil jeg tro, er rigtig glade for vores vand, lokale vand. Jeg synes, det smager godt, når vi har været på ferie, vand, det så sydpå, og så kommer hjem og smager vores eget vand. Jamen, det smager altså godt. Og så er det jo og det gør det jo blandt andet, det smager karakteristisk i hvert fald, fordi der faktisk generelt er meget salte i dansk vand, fordi det netop er grundvand. Og det er jo sådan lidt i modsætning til for eksempel i Norge, hvor det er overfladevand og meget blødt. Så jeg kender det i hvert fald flere nordmænd, der synes, at det der danske vand, det smager altså lidt for meget salt til. Så de synes slet ikke, det smager godt. Så det er meget individuelt, det der med, hvad der er den gode smag på vandet. Så det er den ting. Jamen, den oprensning, du fortalte om før, får den så også effektivt og fuldstændigt renset pesticiderne og alle de andre ting, som man bruger ude i landbruget? Ja, så det er så det næste gode spørgsmål. Fordi der er jo sket det de sidste par år her, at der er begyndt at... Altså, det var faktisk helt tilbage i 89, der begyndte man at måle for pesticider i grundvandet først. Og de første par år, der var der en masse ævl og kævl, fordi der måtte være noget galt med analyserne. Fordi man fandt nogle pesticider, og vi ved jo alle sammen, at der er ikke pesticider i det her grundvand. Der må være noget galt med boringerne. Så må der være noget galt med den måde, man har taget prøverne på, eller de er opbevaret på.
Og der var sikkert også nogle, i nogle tilfælde var det sikkert rigtigt, nogle af de der ting, men der var bare så mange tilfælde, som man må konstatere, at jo, der var faktisk pesticid og pesticidrester i grundvandet. Så man etablerede et stort landsdækkende målprogram, og det er faktisk også sådan, at alle vandværker, når de indsamler det vand, de indvender, de skal de analysere med en eller anden frekvens. Det er så typisk hver tredje år. Og så skal de sende resultaterne ind til en fælles database. Så vi har faktisk en stor database, der hedder Jupiter, hvor alle de her informationer de ligger. Der kommer en rapport en gang om året, som fortæller, hvor mange fund man finder pesticider. Og det har faktisk været en græsselig udvikling siden da, fordi at der er simpelthen bare fundet flere og flere boringer, hvor man har fundet pesticider. Og man vil sige, at altså, man kan opgøre det på mange måder, men det er faktisk sådan, at hvis man kigger på nogle af de boringer, som indgik i, jeg tror det var 2010, og som har været undersøgt i de her 25 år, man har kigget på det her, så viser det sig faktisk, at cirka halvdelen af dem, der har man på et eller andet tidspunkt fundet pesticider eller pesticidrester. I gennemsnit er det, hvis man kigger sådan ud over landskabet, så er det en 20-25% af de indvindingsboringer, man indvinder, hvor man finder pesticidrester. Det betyder ikke, at de er over grænseværdien. Og vi har en meget lav grænseværdi, som hedder 0,1 mikrogram, og den gælder for hele Europa. Så jeg siger ikke, det er farligt, men man må sige, at netop landbruget sætter altså et markant aftryk på vores grundvand, og det er så det, vi kan se i dag. Der er jo så sket det de sidste par år. Nej, jeg skal måske også sige lidt svar på de spørgsmål, vi havde renset. Og der var jo for nogle år siden, hvor der var et pesticid, der hed diklopenil, som bliver nedbrudt til en nedbrudningsprodukt, der hedder BAM. Og det der diklopenil, det blev solgt under navnet Prefix, fordi det var så godt, man fik det jo ligesom sådan et salt, og det dryssede man simpelthen ud på sine fliser eller sine perlesten, eller hvad det nu var om foråret, og så det var langsomt, det blev opløst og slog af ukrudtet ihjel, så man behøvede bare at gøre det en gang om året, og det var simpelthen smart. Det var faktisk så smart, at der var nogle kommuner, der når de nu lagde nye fortov, så lige inden de lagde fliserne, så dryssede de godt ud af det her Prefix ned under fliserne. Der var så lige det med det stof, at fordi det var et godt stof, det virkede, og det var som sagt ikke noget, der blev udvasket særligt nemt, og det var let nedbrydeligt. Og det var så lige der, hvor nogen havde glemt at tænke sig om, fordi let nedbrydeligt til hvad? Det var let nedbrydeligt til det her metabolit, der hed BAM, som ikke som sådan var farligt, men som netop havde en række af de modsatte karakterer af moderstoffet, nemlig det var meget let opløseligt i vand, og det blev transporteret meget hurtigt. Og det var i øvrigt ikke særlig nedbrydeligt. Så det var det stof, man fandt. Det var ikke moderstoffet, altså det var ikke diklopenil, men det var BAM, man fandt i grundvandet. Og det fandt man der i midten af 90'erne, og faktisk blev temmelig rystet over, at man fandt det i de mængder og så mange steder. Og det har altså gjort, at nogle steder har den forurening været så stor, som man har været nødt til at sætte noget behandling i gang for at fjerne det. Det kunne fx være Hvidovre, som har lavet en behandling af det. Og uden at skal være alt for teknisk, så gør man det ved hjælp af det, der hedder aktiv kul, som altså er noget kul, man har varmet op til ca. 1200 grader, og så giver man det sådan et skud vand eller et eller andet, så det bliver aktiveret, som det hedder. Det vil sige, at det sprækker op og laver et enormt stort overfladeareal. Det er sådan en størrelsesorden. Et par gram er der en overflade, der er ca. 1000 kvadratmeter. Det er sådan cirka en fodboldsbane per gram af det her. Og den her enorme overflade, det er altså så der, hvor pesticider og i øvrigt også andre organiske stoffer, de så binder sig til det. Så når vandet løber ned igennem det her filter, så bliver pesticiderne holdt tilbage, bliver bundet på det og fjernet på den måde. Og det fungerer sådan set fint. Og så troede man, at der var en masse læring af det. Men så her for et par år siden, så begyndte man at finde et andet stof. Nemlig et stof, der hedder desphenylchloridazon, som også er et nedbrydningsstof fra chloridazon. Et stof, man har brugt, når man har dyrket roer. Igen et ukrudtsmiddel. Og det er helt tydeligt, at man finder det. Altså man kan virkelig se sådan tværs over Danmark. Det er Sjælland, det er Sydsjælland og øerne. Det er altså Lolland Falster, hvor man virkelig har dyrket mange roer. Der er det tværs over Fyn og så Sønderjylland, østlige del af Jylland. Og det er simpelthen der, man har dyrket roer, og det er der, man finder det. Og det viser sig faktisk, at nu man begynder at lede efter det, det fandt man pludselig rigtig, rigtig mange steder. Så man siger, jamen kan det være nogen overraskelse? Ja, og det var det en overraskelse, fordi at på den ene side var det ikke.
Fordi rent faktisk helt tilbage i, jeg tror det var 69, eller sådan noget lignende, der var der en forsker fra Landbrug Højskole, som havde undersøgt det her stof, og han konkluderede, at det blev nedbrudt, og der blev sikkert blev dannet nogle nedbrydningsstoffer, som ikke blev nedbrudt yderligere. Så man vidste sådan set godt, at det var den risiko. Og så for, nu kan jeg ikke huske det præcise årstal, men lad os så sige en 10 år siden, eller sådan noget lignende, der tænkte man, nu må vi hellere forbyde det her stof, fordi der er jo risiko for, at de her nedbrydningsprodukter bliver dannet. Og jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor myndighederne ikke sagde, jamen, når vi har en risiko, det er fint at forbyde stoffet, men hvorfor tager man ikke lige og laver nogle målinger for at se, om det nu er et problem? For det gjorde man ikke. Så det var kun fordi, at man i forbindelse med nogle punktkilder, altså det vil sige nogle steder, hvor man enten bevidst eller på nogle maskinstationer, hvor man har brugt rigtig mange af de her pesticider, havde spildt dem, og hvor man lavede en undersøgelse af det for nogle år siden, og der fandt man det stof. Og det var så i nærheden af et vandværk, og så tænkte de her vandværk, jamen det kunne da være, at vi lige skulle tjekke vores vand, fordi det kunne være, at der var noget der i, og det var der så. Og så begyndte nogle andre vandværker at kigge på, og så fandt man det altså. Så det er et af de der stoffer, som rent faktisk er der. Og det er så der, hvor man så kan sige, at der vil en automatreaktion fra politikere så typisk være, jamen så vil vi forbyde det stof. Ja, det gjorde vi for 10 år siden. Altså, og så er det lige, vi skal huske det, som vi snakkede om før, at det tager jo 50 år fra man bruger stoffet, men også 50 år fra man forbyder stoffet, indtil der kommer rent vand frem til boringerne. Så det er noget, der formodentlig kan slås med i ganske mange år. Der er så også et andet stof, man har fundet, som bliver forkortet og bliver kaldt SMS. Nej, det passer ikke. Det hedder DMS. Dimetylsulfamid. Og det er så et nedbrydningsstof fra et fungicid, altså et kemikalie, som man bruger til at bekæmpe svampe med. Og det har man brugt i blandt andet gardnerier, og det er også blevet forbudt. Det viser sig faktisk så også, at man også har brugt det i træbeskyttelses og i maling og sådan noget lignende. Så når I alle sammen har stået hjemme og brugt gori og malet plankeværker og sådan noget der, så har I sådan set også stået og spredt det der moderstof til DMS ud, og så er det blevet vasket ud. Så i virkeligheden så er der et helt andet fundmønster for det stof, fordi det er mere relateret til netop byområder, sommerhusområder, steder hvor man har plankeværker eller træhuse. Og så er der jo nogle steder, hvor det ikke passer sammen. Så der er ikke helt styr på, hvor det egentlig er, at de her de kommer fra. Altså, men det kunne også... det er både noget, som vi som ikke landmænd bruger som amatører, altså, og så kan der være nogle andre stoffer, som er brugt inden af gardnerier eller landbrug. Der er så lige en interessant ting ved det her, fordi det er også et stof, som er blevet forbudt. Som pesticid. Og det er sådan, at det må heller ikke bruges som biocid mere. Og biocid, det vil sige, at det er noget, man tilsætter til maling eller til træbeskyttelsesmidler, for at det skal virke som en del af den måde, som den stof, det virker. Altså som, når malingen, så skal den også være hente svampevækst, og så tilsætter man det som biocid. Men hvis man tilsætter noget til maling eller til træbeskyttelsesmidler for at beskytte malingen, for ikke den skal stå og rådne, når den bliver opbevaret, så er det ikke biocid mere, og så skal det ikke registreres, og så hører det ikke under pesticidlovgivningen mere. Og så er der ikke styr på det. Så derfor ved vi egentlig ikke, om det stadigvæk bliver tilsat til nogen træbeskyttelser. Altså, Gore har været ude og sagt, vi har analyseret, vi bruger det ikke mere. Men det, der er det rigtige vemmelige ved de to stoffer, det er, at på den ene side set er det egentlig ikke, fordi de er særlig farlige, de metabolitter. Jeg er ikke bekymret over det som sådan. Det kan jeg vende tilbage til. Men hvor desfenylkortisonen, den bliver fjernet fint, også i aktiv kul. Så det vil sige, at Hvidovre var sådan set fint med, at de har fundet det, fordi det blev fjernet i aktiv kul. Det var ikke noget problem. Men DMS, det er så et lille molekyle. Så jo, det bliver også bundet på det her aktiv kul, men ikke nær så godt. Så det vil sige, at hvor man normalt skifter det her aktiv kul ud hver tredje, fjerde år, så hvis man skal være sikker på, at DMS'en også bliver fjernet, og den ikke når at løbe igennem, og man får brugt alle de der sidepladser, der er i de kul, bruger dem op, så skal man skifte dem hver tredje måned. Så det vil sige, at det bliver pludselig meget dyrere. Så derfor er forsyningerne faktisk ikke særlig glade for at bruge det stof. Eller hvad skal man sige, så de er ikke tilfredse med den behandling, så de mener sådan set ikke, at der er et ordentligt måde at fjerne DMS på.
Og for nu at lave den her dramahistorie endnu værre, så var der jo et tredje fjerde stof, som dukkede op her i foråret, ude ved Egedal, tror jeg det var, vandværk. Nemlig klorotalonil amidsulfonsyre. Det er et af de stoffer, man skal øve sig på at sige, og jeg har øvet mig i dag, så det var rigtigt sagt. Jeg kan ikke tegne det for jer, det beklager jeg. Men det var et stof, som faktisk er potentielt, eller på det tidspunkt troede man, at, eller kunne man ikke afvise, at det var kræftfremkaldende eller celleforandrende, altså mutagent. Og det er jo simpelthen på den måde et af de absolut værste stoffer, man har fundet i vandforsyningen indtil nyere. Og der må man sige, at vi havde sådan set ikke noget beredskab. Vi vidste ikke, om det kunne fjernes med aktivt kul, eller med membraner, eller hvad der skulle til. Det var faktisk også svært at analysere for det. Der var ikke nogen laboratorier, der umiddelbart kunne gøre det. Det viser sig så, at aktivt kul kan også godt fjerne det. Så det er sådan set godt og sikkert. Og det har så også vist sig efterfølgende her hen over sommeren, at det stof ikke er mutagent. Men altså, det resulterede faktisk i, at Miljøstyrelsen ændrede drikkevandsbekendtgørelsen og grænseværdien for det her stof og satte det ned til en tiende del af grænseværdien. Og der vil jeg så sige, at der var jeg faktisk nervøs, fordi hvis, altså, det er simpelthen det værste stof, man har fundet af de stoffer endnu. Men det var så ikke så farligt, som det så ud til. Og der er noget, det kan godt fjernes. Og så er der så også i fjerde stof nogle svampemidler, som også er dukket op her. Så altså, hvis I har fulgt med i pressen, så vil I jo have det her indtryk, at der virkelig er mange væmmelige stoffer i vores grundvand. Og så er det igen, jeg vil sige, ja, det er grundvandet, men vi har en behandling, og vi kan fjerne det, når vi er opmærksom på det. I forhold til, om det er farlige, de her pesticider, så synes jeg sådan set, at det er vigtigt at være opmærksom på, at den grænseværdi, der er fastsat for drikkevand på de 0,1 mikrogram, og det er, hvad man nu end man mener med EU, en grænseværdi, der er fastsat i EU, og den er fastsat helt tilbage i 89. Og man satte den til den niveau, ikke fordi, at man havde vurderet, at det var farligt med den grænseværdi, men det var cirka det niveau, man kunne analysere for. Så man sagde simpelthen, jamen vi vil ikke kunne påvise de her stoffer i vores drikkevand. Og der er en del af den regning, man lige skal huske at med, og det er jo, at når man i Europa siger drikkevand, så er det behandlede vand. I Danmark, der strammede vi skruet, og så sagde vi, at vi vil heller ikke have, at det skal være i grundvandet. Så det er sådan set den grænseværdi, vi har brugt. Jeg vil også sige sådan, det er også sådan, at i EU, der er det pesticidet, man snakker om. I Danmark, der har vi også strammet til at sige, at det skal også gælde for nedbrydningsprodukterne. Så vi har strammet skruen lidt mere, og det er selvfølgelig, fordi man gerne vil lave, altså, være forsigtig og gå foran på den led her. Men den grænseværdi på det 0,1 mikrogram, hvis vi sammenligner med grænseværdien i fødevarer eller drikkevarer, så er det faktisk sådan, at den er typisk 100 gange, måske også nogle gange 1000 gange højere. Og sådan en grænseværdi i fødevarer, den er fastsat ud fra, at man har lavet undersøgelser, hvor man har prøvet at se på, hvornår begynder man at få, enten hvornår skal slå man noget akut ihjel, selvfølgelig først dyreforsøg. Man har ikke lavet menneskeforsøg med det, men altså, man kan fastsætte nogle toksikologiske værdier, man kan se på, hvornår man kigger efter på, om der er leverskader, der er alle mulige andre undersøgelser, man laver. Og på baggrund af det, så siger man så, okay, her har vi altså et niveau, som giver i cirka 50% af tilfældene nogle skader. Så det er vores udgangspunkt. Så lægger vi en sikkerhedsfaktor på, typisk en faktor 100 eller noget i den retning. Og så går vi ud og så ser på, okay, hvor meget indtager vi så af de her forskellige fødevarer, eller mælk, eller hvad det nu er for noget. Og så justerer man så grænseværdien for de pågældende produkter for det. Så det gør som sagt, altså, at hvis man drikker en kop vand, så er grænseværdien 0,1 mikrogram. Og hvis man drikker en kop mælk eller en kop kaffe, så kan den godt være for det samme produkt være 1000 gange højere. Altså, og så kan man selvfølgelig så sige, hvorfor nu det? Og skal vi ikke så ikke bare hæve grænseværdien for drikkevand? Og det synes jeg sådan set er en dårlig idé. Men jeg vil også sige sådan, at vi skal lige overveje, om vi skal fare ud med absolut dyre behandlingsmetoder for at fjerne selv små mængder af nogle pesticider, som vi sådan set har en idé om, at de er nok ikke farlige. Men omvendt er der selvfølgelig det, at de her grænseværdier, det gælder jo for kommercielt dyrkede fødevarer. Og vi kan jo bare vælge at gå ud og købe nogle økologiske varer. Og så er der
per definition ikke pesticider i dem. Men det skulle meget nødig være sådan, at vi står hjemme ved vandhanen og så tænker på, skal jeg nu købe noget vand, eller skal jeg drikke det vand i vandhanen? Hvad vil jeg tage stole på? Der er det meget vigtigt, at vi kan stole på det vand, der kommer ud af vandhanen, og vi har tillid til det. Og det skal også være sådan, og nu plejer jeg at sige, det har jeg kunne sige det sidste år, jeg har lige fået barnebarn. Så man bliver pludselig mere opmærksom på, hvad betyder det så faktisk det her med, at man skal lave modermælkserstatning af det vand? Stoler man nu på det der, og hælder det her lille barn? Og det skal man kunne. Og derfor stiller, er det helt rimeligt at stille nogle skarpere krav til drikkevandet, end man gør til for eksempel mælk og juice eller andet, fordi det kan man vel. Men vi kan også vente om at sige, stoler du på det vand, du hælder ud af en flaske? Ja, det er et yderligere godt spørgsmål, fordi at der er selvfølgelig kontrol med det vand, på samme måde som der er det med det vand, der kommer ud af hanen. Men jeg vil hævde den påstand, at for meget af det flaskevand, der er kvaliteten ringere end det, der kommer ud af vandhanen. Ringere, fordi at vandet er i kontakt med plastik, og plastik, uanset at det er beregnet til fødevarer, og i det her tilfælde til vand, det afgiver typisk nogle af de stoffer, som plastikken er lavet af. Så dem kan vi finde i drikkevand. Så kan man så sige, okay, hvis vi så køber en Evian på glasflaske, så tror jeg måske også, at så er vi tættere på, at så er det et godt produkt, og som måske er bedre end vandhanen, kan godt være. Men altså, jeg vil sige, det der flaskevand, som jo er det, der bliver solgt rigtig meget af, det er ikke bedre. Og i øvrigt så har det stået opbevaret længe, og det vil sige, at nogle af de der stoffer, der bliver afgivet fra plastikken, det er der bakterier, der kan spise. Og igen, det vand, der kommer, som er de her flaskevand, det er meget ofte vand, som er taget op af en boring, hvor man sender noget af det ud til som kommunalt drikkevand, og noget andet hælder man på flasker. Altså e-kilde, det kan godt være, at det ikke er den samme forsyning, men altså, det er simpelthen den samme grundvandsressource, der bliver brugt til den kommunale vandforsyning, og så til produktion af for eksempel e-kilde. Så det er ikke sterilt. Og derfor er der bakterier i der. Ikke sygdomsfremkaldende bakterier, men der er bakterier i. Og det vil sige, når de så får adgang til nogle af de der stoffer, der bliver afgivet fra plastikken, jamen så bliver der flere bakterier. Så det vil sige, når de får lov at stå i et stykke tid, jamen, så er der flere bakterier. Det er ikke farligt, men det er ikke en bedre kvalitet. Her for nylig har du været meget ude i pressen og kritisere nogle ændringer i vandloven, som gør, at man begynder at behandle vandet selv. Kan du fortælle om det? Ja, altså den ene del er selvfølgelig det her med, at netop på grund af al den presse, der har været omkring pesticider, at så er der selvfølgelig også nogen, som gerne vil sælge nogle produkter, som fjerner både det ene og det andet. Og jeg vil ikke sige, at de ikke gør det, fordi det kan godt være, at de gør det, men man kan se, at nogle af de produkter, de fjerner pesticider, de fjerner tungmetaller, de fjerner klor. Punkt 1 har lige sagt, at der er ikke klor i dansk drikkevand, så det kan de godt sige, at de fjerner. Tungmetaller, det bør være reguleret, så det er også fjernet. Så er der de der pesticider, og ja, der har desværre været nogle tilfælde af, hvor man har fundet det, men det er jo noget, man håndterer på vandværket. Så det er rimelig gratis at sælge de der produkter, for at folk kan håndtere det. Og man kan sige, at hvis man så har, fordi mange af dem, det er sådan typisk en slags aktiv kul, det samme som vi snakker om på vandværket. Og når man så har sådan en installation siden nede under sin køkkenvask, og lader vandet lede igennem der, det skal nok virke. Det behøver ikke være farligt, men hvis man ikke passer det, hvis man ikke skifter lige kul ud med en passende interval, som der sikkert står i står, fordi man tænker, ah, det er sgu også lidt dyrt og sådan noget lignende, ikke? Altså, så er det altså igen, man kan begynde at få opformeret bakterier i de der fine kul, fordi det er en fin overflade at sidde på som en bakterie, der er mad at spise af osv. Så man får nok, eller har risiko for i hvert fald, at man sådan set forringer sin vandkvalitet, hvis man ikke passer den her installation godt. Den anden situation, og så vender man måske lidt tilbage til den østdanske situation her med det hårde vand. Fordi det her, når vandet er så hårdt, som det er herovre i Østdanmark, og det gør så, at det har de her forskellige skader i husholdningen, som er der gener, som jo gør, at det i hvert fald ikke er så sjovt at skulle gøre brusekabinen ren og sådan nogle ting. Der er også nogle aspekter, fordi nu snakker vi sundhed før, men rent faktisk er der også noget, der tyder på i nogle undersøgelser, at det der meget hårde vand kan måske også være med til at give børneeksem. Så hvis man har små børn, der har oplevet det, så er det ikke spor sjovt. Og så der er faktisk et behov blandt mange forbrugere om, at man gerne vil have vandet blødgjort.
Og HOFOR, altså forsyningen her i København, er jo i gang med nu at rulle en plan ud, hvor de vil lave ikke blødt vand, men blødere vand på alle deres vandværker, og er startet nede på Brøndby Vester, så der bliver leveret det her blødere vand. Det vil sige, at de har reduceret hårdheden fra godt og vel 30 til cirka 10-12 stykker eller sådan noget lignende. Og det skulle gøre, at det blev lidt nemmere at gøre sin vask ren og så videre, når man kan have de der udfældningsproblemer. Men der er jo så store dele af hovedstadsområdet, hvor man for det første ikke er nået til at få indført det her blødgøring endnu, og der er også områder, som siger, at det vil vi slet ikke gøre, fordi det synes vi ikke er rigtigt at gøre i vores forsyning. Og det gør så rent faktisk, at der er, og det gør den her lovgivning sådan lidt åbne mulighed for, at man kan købe et blødgøringsanlæg selv, enten i sin egen ejendom, eller i sin egen villa, eller på andelsboligforening, og blødgøre vandet på den måde. Ja. Der er altså to ting at sige til det. Det ene, det er princippet i de fleste af de der blødgøringsanlæg, man kan købe til den slags installationer, de er baseret på det, der hedder ionbytning. Det er sådan nøjagtigt det samme, der sker hjemme i jeres opvaskemaskine, at man hælder natriumklorid, altså salt, ned i en lille boks, og så bliver natrium puttet ud i vandet, og i stedet for calcium, og det vil sige, så fælder calciumkarbonaten ud, altså det der, der bliver kalk, det fælder ikke ud, fordi der er så meget natrium til stede. Og det virker jo fint i opvaskemaskinen, og det virker også fint. Men det betyder jo så, at det vand, som kommer ud af hanen, når man har sådan en blødgøringsanlæg på den måde, det er, at det indeholder jo nu pludselig meget natrium, og det indeholder en masse klorid også. Så rent faktisk er der nogle steder, hvor at man begynder at overskride grænseværdierne for de stoffer der. Det er ikke nødvendigvis farligt, men det igen, det er også en forringelse af vandet. Og den anden ting, det er jo så, at når man så begynder at installere det her, så er det jo måske nogle gange, man tænker, at hvis lidt er godt, så er meget bedre. Så hvorfor stoppe ved at blødgøre til 10? Altså, man kan jo sådan set ikke køre den helt i bund, så det stort set bliver destilleret vand, eller fuldstændig blødt vand, der kommer ud. Det gør man faktisk på nogle hoteller, der er vandet meget blødt, fordi det gør så, at det er meget nemmere at rengøre. Men det skal man altså lige være lidt opmærksom på, fordi når vand bliver meget blødt, så bliver det korrosivt. Og det vil sige, at hvis man har jernrør, eller man har kårrør, så begynder de rør at blive opløst. Det gør jo, at der på et tidspunkt bliver hul i dem, og så bliver der vandskader. En anden ting, det er, at hvis man har installeret sådan nogle rigtig store, flotte armaturer, som måske er rigtig blanke, så der er masser af krom på dem, eller de er matblanke, så det er en nikkel, og de er lavet nogle forskellige legeringer med bly og ting og sager i, som gør, at man er nødvendig for, at man kan lave den slags legeringer. Når det også begynder at korrodere, så får man pludselig de der tungmetaller opløst i det vand, man rent faktisk drikker. Så det er sådan set et andet, måske godt råd. Lad lige vandet løbe inden i. Man skal ikke tabe det første, man kan drikke det første vand, der kommer ud af vandet inden. Lad det lige løbe, fordi det er jo det, der har været der. Så der er også et sundhedsaspekt i det. Så jeg vil i hvert fald sige, at man skal vide, hvad man gør, når man begynder at lave blødgøringsanlæg på den måde. De kan også være baseret på andre principper, og så er der nogle andre aspekter af det. Men derfor er der pludselig nogle ting, som kan rejse en vis bekymring ved, at folk sætter de ting i gang.